Jeg fristes jo til at synge sommer, sommer og sol. Fordi det er det hernede. Det er jo sommer og sol. Det er det jo faktisk hele året rundt, jo. Ja, det må man sige. Stort set. Det er det jo i hvert fald ikke i Danmark, fordi der siger de, at det er jo pis koldt derhjemme nu, og nu lover det nattefrost også. Har I lige læst? Uhu! Og det er det ikke her, fordi at hernede, der er det altså faktisk lige 31 grader. Er det ikke lige tidligt med nattefrost? Jo, det synes jeg også. Men det er jo Danmark, jo. Det er jo på grund af global opvarmning og coronakrise og krig i Ukraine og sådan noget. Så skal vi have tidligere nattefrost. Sikkert nok noget af den stil. Vi kom til Jumbo Center. En lille ændring i planen. Vi ville have været et andet sted hen, men jeg blev jo forelsket her forleden jo. I noget mad, vi så. Og det skal jeg altså have, inden vi skal hjem. Det bliver nødt til det. Fordi det er jo mandag i dag. Og så har vi jo faktisk kun tirsdag i morgen, som er afsat til noget bestemt, vi skal have. Så det blev Jumbo Center, og vi skal ind og have noget god mad nu. Kan vi lige rende dig ind? Skal vi det? Ja, lad os gøre det. Er du også svært ved sulten? Ja, det har jeg også lidt tid egentlig. Ja. Det er jo, man får oparbejdet noget af en appetit, når man ligger ved en swimmingpool hele dagen i år og laver ingenting. Så får man oparbejdet noget af en appetit. Og det er jo sundt jo. Ja, det er jo. Så nu når vi kommer hjem, så skal vi jo på slankekur. Men det er først, når vi kommer hjem. Og så er det springvand. Det er da meget hyggeligt, ikke? Og tasker, hvis man gerne vil have sådan noget. Og alt muligt andet gøjl. Og vi er jo stadigvæk på jagt efter en fødselsgave til vores svigersøn. Vi ved godt, hvad det skal være, fordi det har han jo i drøde ønsker om, at han godt kunne tænke sig jo. Så selvfølgelig får den unge mand, der, hvad han ønsker sig. Ja, lad os gøre det. Lad os gå ned her. Der kommer du jo. Ja. Men altså, det er jo vilkårene jo. Det er jo trapperne jo. Ja. Til dem, der ikke går så godt. Ja. Ja, der er jo nok at kigge på, jo. Ja, der er masser. Nogle gange, når man går ind her, bare det mega irriterende, at man ikke kan få lov til at gå i fred. Ja, det er godt vel lidt svært at få lov at gå i fred. De vil jo gerne sælge, jo. Ja, det kan jeg godt forstå, ja. Men jeg tror, de ville sælge mere, hvis de lige nåede folk til bare sådan. Det kan godt være, ja. Lige trække vejret. Men vi skal jo herover, jo. Restaurant Centrum. Hvis det har nogen pladser. Ja. Hola. Hola. Hey. buenas tardes. Jamen, jeg har vi jo været før, og det var jo rigtig god mad, vi fik den aften. Jo. Og så sådan lidt sjovt, så sad der jo et dansk par ved siden af os, som også fik god mad. De fik T-bone steak. Og det så helt vildt ud. Det var helt vildt stort. Så jeg skal have T-bone steak. Jeg blev simpelthen frisket, da jeg så den der. Sådan skal jeg. Sådan skal jeg. Jeg er da jo på en varm stenplade, ikke? Ja, det tror jeg nok. Ja, vi kigger alligevel, ikke? Er du klar? Skal vi se, om vi kan få bestilt en oksemørbrad til dig? Ja. Med champignonsauce? Det vil du gerne have. Og jeg skal have T-bone steak. Tak så meget, Arfner. Det er derfor, vi træder af. Så jeg håber, den ser lige så godt ud, som den gjorde, da sidemanden fik det efterløbende. Jeg glæder mig allerede. Ja, det skal fandme nok blive godt, det her. Men det hele står her, et eller andet sted. Men det vigtigste? Ja, det vigtigste er jo kødet, jo. Så det er virkelig godt. Åh, dufter allerede mad her nu. Åh, der bliver også flamberet. Ja, ja. Ja, ja. Og ingen smalte sted. Det dufter godt. Så kom der mad til os. Det ja. Det bliver da spændende. Det ser da godt ud, det der. Ja. Oksemørbrad. Det er i hvert fald varmt. Med svampesovs. Ja, det ser varmt ud. Ja, ja. Og der er en god gemmestik. Det er det. Så er det jo sådan. Ja. Det så da godt ud. Smagte det godt? Det ja. Og så skal vi jo også til det, jo. Ja. Jeg har fået en tigon. Oha, det er ikke så tit, det sker. Nej. Med et ekstra stykke kød til herovre. Og, ja.
Jamen, skal vi ikke bare gå i gang? Må du ikke kun få 10 kroner stik en gang? Jo, det tror jeg faktisk, jeg er. Jeg er hernede i hvert fald, og det er mange år siden. Det er det. Er klar? Det sprudte lige op i hovedet. Nå. Kød og sprøjter. Det er ikke så rart. Nå, lad os se engang her, hvordan vi griber den her. Vi skærer bare ind i den. Det gør det. Vi skærer bare ind i den. Ja, der er jo mange forskellige smage i kødet jo. Ja, der er jo flere skæringer. Ja. Ja, det er jo lige med at finde ud af, hvad vi gør her. Vi går bare i gang. Det gør vi. Smager på det her. Men smager dejligt. Men jeg tror, jeg skal bede om noget sovs til den. Ja. Det tror jeg faktisk. Ja, det bliver jeg nødt til. Jeg skal have noget sovs. Jeg er nødt til at døbe i. Det kan jeg godt. Ja. Smager godt. Men jeg vil lige få fat i Jenna til at få noget sovs. Er du halvvejs? Det tror jeg faktisk ikke engang er. Nej, det tror jeg egentlig heller ikke godt. Nej. Overordentligt stykke herovre. Ja. Det her der er ikke mere på. Og så er der jo denne her. Ja. Og en masse kartoffer. Ja. Der er lang vej nu. Ja. Men det smager godt. Det er godt. Ja, det gør det. Det er... Og du fik en der flæsalt. Ja. Det smager skide godt. Det smager. Mm. Det gør det. Og den er god. Den er god mør. Ja. Selvom jeg har bestilt den som gennemstrik, så er den stadigvæk til at skære. Og pebersovs. Længe leve margarines. Det smager skide godt. Det er godt. Lækker. Hvad siger du? Jamen, jeg siger også, det er rigtig fint. Du der ved at være der. Og hvorfor du sagde her forleden af, den er jo ikke så stor. Nej, sådan er det jo. Den her, den er noget større. Det blev lidt ked af, da du så den der store. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Men var du glad? Så synes du lige pludselig, at din løbrebøf, den var meget lille. Jamen, det var den jo sådan set også, jo. Men det var lille, jo. Det var det. Okay. Og her, der er også. Der er også to mænd her, jo. Men jeg er jo meget lille. Det må jeg jo kende. Det får jeg jo tit at vide, Sarina, at Madhu er. Ikke kun af mig. Ikke kun af dig? Nej. Hvor er det, det går nok. Jeg har ikke nogen andre laster end det her. Hverken ryger eller drikker, så det går nok. Er du happy med din mad? Mm. Ja, hvor er det, det er jeg sgu også. Det ser sgu godt ud. Ja. Og vi hygger os her i ungdomscenteret. Og på fag, vi fortsætter med at spise. Nu må vi tilbage. Lige om lidt. Hvad siger du til det? Er du med? Ja. Ved du hvad? Det er jeg fandme også. Jeg kan ikke mere. Ja, der er jo heller ikke mere. Man kunne sikkert godt knæve benet, jo. Får vi lys på bordet? Åh, det er cola-tid. Men jeg kan ikke mere. Jeg må give op. Jeg er med. Men det smager godt. Det var en god tip. Det er ikke så tit, vi kan det. Du får det aldrig. Du, ja, nej, jeg gider ikke sidde fedt i det. Nej, du gider ikke fedt med benene og alt det der og sådan noget. Nej. Du er mere til det reelle kød. Ja. Og det er fair nok. Sådan er det. Men det var sgu god mad. Lige bortset fra, at de havde...
lige taget fejl af. Jeg sagde til dem, at det skulle være champignonsovs, men de kom med pebersovs. Ja, men det smagte super fint. Ja, så er det jo sådan. Ja. Så er det godt ikke ud. Og jeg fik også lidt pebersovs til min. Ja. Det er da fint. Og den fint. Ja. Nå. Hvad? Hvad siger du? Ja, du, jeg skulle filme, at du var fjollet. Ja. Ja, du fisk efter appelsinen. Ja. Det er noget, jeg bare ikke har fået med. Jo. Men sådan er det jo. Smager den godt? Mm. Så er der sgu ikke noget at klage på. Ja. Det er der ikke. Nå, skal vi prøve at se, om vi kan få regningen? Og se, hvor meget vi skal betale? Ja. Høj. Uha, jeg er i Jumbo-centeret. Det er jo meget mangfoldigt, jo. Der er lidt for enhver smag. Masser af sjove barer. Og gode madsteder. Ja, der er rigtig mange gode. Og en mezzarina. Men fanden, det er også sådan, det er jo. Ej, det er sgu et fedt center, det her. Det er det. Gammel center, men det, de forstår der at holde det. Det gør de. Så er det ikke smart, det er. Nej, der er sgu fint nok herude, det er det. Det er ganske fint. Det er som du siger, det ser gammelt ud, men det er pænt og rigtigt. Det er også gammelt, ja. Det er det. Det er mange år gammelt. Men ja, aftensmad på restaurant Centrum. Og hvad siger du? Hvad siger fruen? 60-46. Ja. Jamen det er jo det jo. Ja. Ej, det var også den dyre ende. Oksehør bare til dig, ikke? Og T-bone til mig, ikke? Din kostede 24,5. Ja. Hvad kostede din oksehør bare? 20,5. Ja. Det er stadigvæk billigt nok, ikke? Halvanden. Ja. Altså ikke mange penge, det er det ikke. Det får du da ikke for hjemme i det sønderjyske i hvert fald. Nej. Men sådan er det jo. Vi vil liste lidt rundt i centret her. Og sådan lige på den note, så slutter vi af for den her gang. Og så kommer vi igen i morgen med den sidste video hernede. Ja, den sidste madvideo. Og så i morgen. Ja, det er rigtigt. Der er jo en ting mere jo. I morgen laver jeg hotelgennemgangsvideoen og morgenmadsvideoen. Ja. Så Rina kan få lov til at tegne og fortælle i morgen. Så den kommer i morgen, og så bliver den sidste madvideo efterfølgende der. Så er det jo bare sådan, jo. Så ses vi i næste video. Og tak fordi I kiggede med. Og husk at smide en kommentar ned i bunden. Alt andet, det gider jeg ikke sige mere snart. Det burde næsten give sig selv. Ja, det burde give sig selv. Vi ses i næste video. Hej så længe. Hej.